Allerede i 1938 mødte oberstløjtnant H.A.V. Hansen den amerikanske stifter af Oxford-gruppen og moralsk oprustning, Frank Buchmann, som gjorde et dybt indtryk på ham. Under besættelsen besluttede den danske oberst at bruge alle sine kræfter på at forene forskellige grupper i det danske samfund i at stå sammen mod den fælles fjende. Efter H.A.V. Hansens død i 1948 udtalte den danske hærchef general Ebbe Gørtz: "Han viste mig, hvordan man kan kæmpe for en idé og ikke kun imod noget." I 1945, umiddelbart efter befrielsen, tog udsendinge fra Oxford-gruppen i Danmark til London for at træffe Frank Buchmann. Blandt andet H.A.V. Hansen, højesteretssagfører Valdemar Witt og domprovst Paul Brodersen. H.A.V. Hansen formidlede, at chefen for den danske hærs generalstab, general E.C.V. Møller, og kabinetssekretær i Forsvarsministeriet, oberst T.K. Thygesen, i 1946 deltog i moralsk oprustnings verdenskonference i Caux i Schweiz. General Møller udtalte ved denne lejlighed: "Jeg ser i moralsk oprustning nye muligheder for hæren. Med denne ideologi vil hæren blive en afgørende faktor i at bibringe de unge rekrutter og det danske folk en værdifuld åndelig og moralsk skoling." Et af resultaterne af general Møllers besøg i Caux var, at hærchefen, generalløjtnant Ebbe Gørtz, rejste til London for at studere moralsk oprustningsarbejde i England. Efter sin hjemkomst fastslog han, at den danske hærs opgave i fredstid er at fungere som en skole i demokratisk borgerskab og nationens moralske ryggrad. I foråret 1947 sendte den danske marine 15 kadetter til uddannelse i moralsk oprustning i England. Et lignende kursus blev arrangeret i Danmark af generalmajor Wulf Have under medvirken af engelske officerer. Ved konferencen i Caux i Schweiz samme år deltog officerer fra samtlige regimenter i Jyske Division og med deltagelse af en delegation på 5 fra Gardehusar-regimentet i Næstved. Under besøget i Caux sagde Wulf Have: "Mødet med denne bevægelse stiller os over for en revision af moralske værdier. Vi danske officerer her til stede accepterer de absolute normer ærlighed, renhed, uselviskhed og kærlighed som grundstene for den enkelte, for hæren og for landet." Efter hjemkomsten fra Caux blev der i Gardehusar-regimentet udviklet et træningsprogram til brug for det indkaldte mandskab. Obersten sendte det til Forsvarskommandoen, som ønskede det videre udbredt. Netop i Næstved var principperne fra moralsk oprustning blevet afprøvet og udmøntet i et ideologisk uddannelsesmateriale, som i en årrække under overskriften "Soldat i Næstved" blev givet til alle nye rekrutter som en velkomsthilsen fra Gardehusar-regimentets chef. En sekundløjtnant, som havde været med i Caux, blev tilknyttet Forsvarets uddannelsessektion med henblik på at få det ideologiske program ud til regimenter og skoler, herunder hærens og marinens officerskoler og befalingsmandsskolen i Helsingør. En gruppe fra skolen i Helsingør deltog i konferencen i Caux i 1948. I 1948 blev en dansk officer, efter anmodning fra det svenske forsvarsministerium, udkommanderet til at tale om ideologisk krigsførelse ved et specialkursus for svenske officerer i Stockholm. Senere talte han også til elever på den svenske hærs befalingsmandsskole og til elever på marinens befalingsmandsskole. 5. november 1949 gav general Møller og frue
En middag for 35 officerer i Moralsk Oprustnings hjem på Strandvejen i København. Her sagde general Møller: "Den danske hær værdsætter til fulde dette arbejde. Jeg tror, at vi ad denne vej kan finde løsning på hidtil uløste problemer. Vort land har lagt sin ungdom i vore hænder. Vi skal skabe gode soldater. Vi bærer på et stort åndeligt og moralsk ansvar. Det er en gigantisk opgave. Nogle vil sige, at disse timer er historiske. Årene, som ligger foran os, vil vise, om vi har været i stand til at skrive historie. En ting er sikker. Vi lever i en epoke, som giver os lejlighed til at gøre noget stort." Den efterfølgende dag indbød kommandanten for flådebasen i Malmø en gruppe fra Moralsk Oprustning til at komme på besøg derovre. 10 danske militærfolk fulgte indbydelsen. De mødte garnisonens 2 oberster samt de 2 kvindelige marinere, som stod i spidsen for kvindekorpset. Ved et møde mellem danske og svenske officerer i København fremhævede general Møller det eksempel, som Gardehusarregimentet havde vist ved i den daglige tjeneste at omsætte Moralsk Oprustnings principper i praksis. Regimentets oberst gav udtryk for en lignende vurdering. I sin beretning til K. understregede general Møller betydningen af den nye kontakt, som var skabt mellem hæren og befolkningen, og den nye forståelse for forsvarets opgave, som var opstået også blandt unge, som hidtil havde været pacifistisk orienteret. I en bestemt garnison, sagde general Møller, var der et dårligt forhold mellem borgerne og soldaterne. 2 menige soldater i denne garnison var blevet skolet ideologisk. De besøgte en ledende borger i byen og fortalte ham, at de dårlige relationer medførte en dårlig anvendelse af soldaternes fritid, hvilket igen medførte, at militærtjenesten ikke blev den blomstringstid for de indkaldte, som den kunne være blevet. Samtidig fremlagde de 2 soldater en plan for, hvordan alt dette kunne ændres. Formanden for Soldaterforeningen af tidligere indkaldte, en stor fabrikant i byen, blev begejstret. Han samlede, og det er stadig general Møller, der siger dette, han samlede andre ledende folk i byen med borgmesteren i spidsen og fortalte dem, hvad byen kunne gøre for at ændre på tingenes tilstand. Det er et arbejde, som fortsætter den dag i dag, sagde general Møller, og pointerede, at nye kontakter fortsat blev knyttet mellem soldaterne og byens borgere. Mellem 30 og 50 hjem i byen, sagde Møller, havde åbnet sig for soldater som for deres egne sønner. Et hold militærfolk, som ligeledes var skolet ideologisk, blev officielt indbudt til den 26. maj 1948 at komme til Befalingsmandsskolen i Helsingør for at præsentere Moralsk Oprustnings idéer for 40 instruktører og elever på skolen. Naturligvis, sagde general Møller, er der store dele af hæren og eleverne på vores skoler, som endnu ikke har kontakt med moralsk oprustning og derfor ikke er påvirket af den ideologiske træning. Men jeg føler mig vis på, at dette møde er begyndelsen på noget af stor værdi og inspiration. Som man kan se af denne rapport, så er noget af den gode sæd allerede begyndt at spire, og en del er allerede begyndt at bære frugt. Det afhænger af os som pionerer for en ny tid at holde øje med, at arbejdet ikke går hen og visner, men snarere vokser og bliver i stand til at brede sig videre ud, så idéerne kommer til at gennemsyre hæren og den danske nation, sagde general Møller til slut.
I årene 1949 og 1950 kom delegationer af officerer fra Danmark, Finland, Norge og Sverige til K. Her talte chefen for den svenske flådebase i Stockholm, admiral Ekstrand, på samtlige skandinaviske officerers vegne, da han erklærede: på basis af moralsk oprustning kan de nordiske folk finde en enighed, som gør det muligt for dem sammen at kæmpe for en bedre verden. Det danske materiale, Soldat i Næstved, er efterfølgende blevet anvendt til uddannelse af officerer i Sverige og kom til at indgå i undervisningen på officerskoler i Polen. I de seneste år har det spillet en central rolle i forbindelse med uddannelsen af officerer fra hæren og politiet i Sierra Leone. Det indgår således i bestræbelserne på at skabe et solidt fundament for Sierra Leones spirende demokrati.